Og vinneren Kjell Sagmyr var Idun IL 952. And 60 meter men 85-89, and this is Så kommer 19, Steenkamp Roald Andersen og Lund. Og så kommer 19, Steenkamp Roald Andersen og Lund. Han kan klippe 100 meter, ham vil jeg svinde. 108, 90. Ja, det gør han. Martin Larsson fra Sverige, vi starter på 232. Vi har Vidar Utvidt fra Stor-Norge med start på 100. Ja, Mikael Pedersen, Skåblund fra Danmark, start på 222. Og Mathias Sundeborg fra Sverige med 200. Det er min deling. Prize ceremony, 60 meter. Prøv lige at se 400 meter tiden. Prøv at lægge mærke til det. Ja, vi skal have 400 tid. Number 3, Matti Tamminen fra Finland. 19.24. Jeg ser nu. På ham. And number 2, Harald Aarhus, Lørdeskog, 13. Prøv at se hans 400 meter tid. Hvad bliver den? Jeg skal nok sige. 62. Det er perfekt. Hvor meget siger I? 63-4, okay. 12-11. Nu kommer han op. Kristian Henrik Aar og Spjeld Kramil. Og med en fyrre skyld. Norge, som er starten mod 66. Har de en omgang mere her? Ja. Har de ikke to? Gratulerer, Aar. Godt med. Hvor er klokken nu? Jo, du var. Løb, Martin! Løb! Kom så, Michael! Hold da, Michael! Kom nu, Michael! Nummer 2 er det norske mesterskabet. Kom så, Michael! Kom så, Michael! Og er det norske mesterskabet, hvor mange er lige nu? Han bliver skåret af to. Det gør han da så. Det var en, der gik ud. Ja, ham der er vores ven der. Ja, og svenskeren, han gik ud. Kom så, Michael! Mesterskab skal komme ned i 2.45. Kom så, Michael! Han kommer tættere på. Kom så, Michael! Kom så, Michael! Kom så! Ja. 205. Altså, nu er det 10 meter bort. Hvor meget